Hej så alle sammen, velkommen til den her video, og så sidder vi inde på Batman. Så vi skal bare klare lidt, og ja, der var en wreck, som vi lige havde, men den gik i vasken, så det var bare. Kom nu! Lad os gætte hvilken to elever, der har glemt at trykke på optag-knappen. De her to, der sidder lige her. Der er ikke så meget virkelig din. Men jeg får din. Okay, der er en efter dig. Hvor er det? Hvor er det? Jack? Ja, den er så hæt. Fuck man. Wow, hallo, han er en hacker. Jeg får komme nu. Jeg fik ham her. Ja, jeg kan ikke få kombo på den hacker. Ja, han har også lidt nice hack. Ja. Jeg er ret godt hacker. Kan jeg ikke lige plukke mig bagefter? Ja, præcis. På ham! Okay, jeg skulle til på dig. Ja, jeg var lidt tilbage til at vide, og så slår mig ikke noget. Ej, det er sådan noget. Ja, men som I kan se, vi har bagkring og ringer. Hallo, vi har lige hurtigt tabt, ikke? Er de nok flest eller hvad? Ja, de er nok flest. Det er lige sæt. Jeg skulle lige til at sige igen. Hallo, nu stopper du. Hallo. Fucking navn. Ej, nu stopper du. Hallo, kom på lige dit hacke. Kan vi prøve mig i et hacker-maskinspil herefter? Men jeg døde. Hallo, hvad fuck er det for noget? Jeg kommer til at gå på cobblestone, der var fucking hat. Sådan her. Sæt cobblestone. Har du egentlig sat de der knapper på snuden til noget? Bruger du dem? Ja, okay. Forresten, min sideknap, det er 3 på mit hotparslot. Så ja. Sådan så en kan... Ja, men lige så jeg skal lige gøre noget. Okay, jeg går tilbage. Jeg mangler sgu det lidt. Ej, ikke at ja. What? Jeg bobbede det, helt seriøst. Hvor kommer på... Okay, han har også den hjerte, ham den anden. Okay. Han har jo rørt ham i dag, og han er bare nogen lockpick eller et eller andet. Det ved jeg ikke. Jeg slår dem begge to fra. Så vi tjekker lige ringen bagefter. Fordi jeg hader søs hackers på det. Ja, det skal bandes, altså. Band. Slet fordi vi er hjemme. Og vi har uploadet en video med det. Det er også. Sorry. Ej, jeg prøver lige at være mega syg. Okay, jeg går efter en turin, okay. Hvis han har lidt, det er fedt hack, han har kan ikke prøve at være forsøgt, hvad skal jeg. Men jeg får ham. Okay, jeg får mig hele tiden så lovende, men altså så begynder jeg bare lige at have sat mig i en bagefter. Hallo, du kan godt tage ham der den anden. Tak. Du er mere liv end ham. Okay, han er 2 liv. 2 hearts. Okay, du kunne skyde ham med en løde. Ej, det kommer over. Jeg sidder og sætter lidt eller igen. Okay. Ja. Men den er jo ikke, den er snart slut, så... Det er sygt, nu er I ikke optaget længe siden. Det er faktisk godt, jeg har tjekket lige. Og vi skal snakke lidt tidligere, det har vi faktisk også snakket. Ja, det er fordi vi har set vores video før, så... Og rigtig boghen, mand. Nej, det er de her bogspammers igen, jo. Ja, du tager ham den ene, jeg tager ham den anden. Jeg skal med! Du er der! Han er en!
DF. Har det med DZ. Jeg tror bagefter det her, så gør vi så bagefter det her. Ja, vi får se. Good enchant. I hack lead. Okay. Vi får mod CMV. Fra skib. Godnok. Altså, jeg har så brug for at sætte nogle deroppe. Så vi skal komme op på 10. Op på 10, det er fint. Nej, det skal meget bedre. Og du skal ikke forvente dig. Vi prøver på at forvente dig. Han er rigtig dum. Og så kan man lægge. Vi prøver på at forvente dig. Han er dum. Jeg fik også en film. Hallo. Vi tog en om. Jeg er god til min film. Sygt. Jamen, hallo. Så blev jeg den. Hallo. Jeg satte den. Præcis. For helvede, mand. Jeg står på noget i jorden, og så siger jeg. Hallo, hvis han får mig ikke. Hvis man får mig bare på grund af nice hack, ikke? Så skal jeg jo. Jeg tror at jeg kan tage ham. Det er ikke så meget det, men altså. Okay. Min kombo? Vi kan godt tage ham. Reset. Jeg har lavet skrevet reset. Good fight. Og bare muligt skræmme eller noget. Jeg har ikke telefonen, men altså. Og så hælder vi også bare. Jeg fik what? Hex! Nice hex! Det var virkelig gjort, det er så meget sødt hack. Vi skal til sådan en video, hvis vi vil have en video med Marcus. Like, subscribe,